Assalamu alaikum og velkommen til seerne. Vi er her i TV Link med en ny serie, hvor vi inviterer andre end pakistanere, som arbejder for vores sag. Jeg sidder med en kendt ansigt blandt pakistanere. I ser hende til stort set alle demonstrationer, og nogle af os kender hende. Men vi tænkte, at i dag skal hun få lov til at fortælle, hvem hun er. Hun hedder Annette, og velkommen til dig, Annette. Tusind tak, Luna. Hvad kan du fortælle om dig selv? Jeg kan fortælle, at jeg har arbejdet i politik det meste af mit liv, på den ene eller på den anden måde, men formelt startede jeg officielt i politik, da jeg meldte mig ind i Radikale Venstre. Ellers har jeg aldrig været tilknyttet et bestemt parti, fordi jeg har aldrig set mig selv som en partisoldat. Jeg har set mig selv som en frihedselskende person, der gerne står på mål og beskytter menneskerettigheder. For mig at se, at politik, det er én ting, og hvad kan man sige, menneskerettigheder, det er noget andet. Men for mig, der betyder det meget, at jeg kan være lobbyist i forhold til internationale menneskerettigheder, hvor vi sikrer menneskers integritet, og vi beskytter menneskers frihed til at være dem, de ønsker at være. Og det kan være kultur, det kan være sprog, det kan være køn. Kvinder især betyder meget for at holde sammen på familier og skaber, rum og plads og skaber fællesskab. Kvinder har rigtig mange kvaliteter, som jeg synes, vi mangler at se på og respektere. Og det er noget af det, jeg synes er vigtigt at få sat i spil, det er kvinders rettigheder i forhold til at skabe de værdier og sætte de værdier i spil, som er vigtige. Værdier som omsorg og fællesskab og kærlighed og, ja, og kultur. Men Annette, du beskæftiger dig også med omkring Palæstinas spørgsmål, jo. Jo, jeg er medlem af Palæstinafonden. Jeg har altid været optaget af minoriteters rettigheder. Og jeg tror, det startede, da jeg var ganske ung. Jeg har været 10 år, hvor jeg første gang blev konfronteret med ulighed i et samfund, hvor jeg er jo vokset op i et privilegeret land som Danmark, hvor man ikke ser ulighederne på samme måde som i andre lande. Selvom det selvfølgelig er blevet større forskelle, end der har været tidligere. Men jeg blev først konfronteret med Jacob Holst billeder fra USA, hvor jeg så, hvor armodige, fattige og udsatte sorte mennesker var i USA. Og det tændte en ild i mig, hvor jeg ligesom tænkte, jamen det her det er jeg nødt til at udforske. Men samtidig har jeg så uddannet mig, og jeg har rejst meget. Jeg har boet 2 år i Grækenland og oplevet den græske kultur. Jeg har boet 2 år på Tenerife, Kanarieøerne, og oplevet den spanske kultur, og så har jeg boet 1 år i England og oplevet den engelske kultur, og så har jeg været gift i 10 år, har 2 sønner med en flygtning fra Iran, og har også, hvad kan man sige, mærket den kultur, den persiske kultur. Og så i det hele taget synes jeg, at kultur er jo universelt, når man egentlig betragter det fra min vinkel, så ser jeg mig selv som universel og som kosmopolit, men Annette, også som dansker, selvfølgelig. Men Annette, min familie stammer jo fra Kashmir, ja, fra den besatte del af Kashmir. Og jeg er faktisk meget stolt af, fordi jeg er selvfølgelig også dansker, at jeg har en landsmand, som forstår det, jeg siger, som vil mig noget godt, som vil folk fra Kashmir noget godt. Og det skal du vide, og jeg synes, at det var en pligt, jeg havde, at jeg skulle præsentere dig for pakistaner, fordi de ser dig sådan forskellige steder, og du har jo deltaget i forskellige demonstrationer, og så kan du selv fortælle om forskellige oplevelser, ja, du har haft. Jeg vil i hvert fald sige en ting, at i min optik, hvis man ønsker det bedste for en nation, frihed, retten til kultur, retten til sproget, retten til at skabe et samfund på deres præmisser, så kan man ikke gå ind og sige, men det skal høre under det land, eller det skal høre under det andet land, for at blive frit.
Først skal man sikre, menneskerettighederne overholdes. Det er det vigtigste skridt. Hvilken nationalitet og hvilken betingelser en nation skal skabes under, det bliver det næste skridt. Og jeg tror, i Kashmirs tilfælde, der bliver det formudret. Man blander forskellige interesser sammen som en blandet suppe med alt for stærke krydderier, så det ikke bliver til at spise. Man er nødt til at se først og fremmest på at sikre menneskerettighederne, kvinders integritet, børn, unge kvinders integritet. Det er det aller vigtigste, fordi det er de svageste i samfundet, og det er dem, man først skal sikre deres rettigheder og deres ret, altså menneskeret og kvinders rettigheder og børns rettigheder. Det er det vigtigste. Det næste, det bliver, hvordan skal samfundet ligesom juridisk skabes, og det bliver det næste. Og jeg tror, at det er ligesom et baby. Du kan ikke, en baby begynder ikke at gå, når den bliver født. En baby kravler, og så begynder babyen at gå langsomt. Ikke? Men her, der vil man gerne have, at babyen begynder at løbe, og man er nødt til at starte fra scratch. Men når du er til de her demonstrationer, ikke, hvordan ser du på, altså, jeg har det rigtig svært ved som dansker. Jeg har pakistanske rødder, fordi der er fraktioner her. Der er den ene fraktion, der mener, Kashmir er Pakistans strube, og man kan ikke undvære sin strube, fordi hvis man skal trække vejr. Inderne siger, at Kashmir er en uadskillelig del af det er en del af deres krop, de kan adskille det. Og så er det sådan en som mig, som er Kashmir, og jeg arbejder jo helt bestemt for, at vi skal få danske politikere til at kigge på konventioner og aftaler af UNA. Det interesserer mig ikke, om det skal være det ene og det andet. Jeg synes, det ting, man har skrevet under på først, det skal man prøve at sige, man skal skabe en dialog, man skal lave fredsaftaler osv. Og jeg føler ofte, at jeg står helt alene med det, fordi enten står man som kvinde i en hjørne, et eller andet, ligesom jeg føler en slags, når man stiller kvinder... Manipulation? Nej, jeg føler, at det er en slags kønspornografi, at man vil gerne vise kvinder frem, sådan ligesom man skal sælge en sportsbil. Til pynt? Ja. Pyntegenstand? Ikke? Altså, okay. Hvis der ikke er flere... Cheerleader. Ja, at det er som at sige, vi takker kvinder, og vi takker børn, der er kommet, og bla bla bla, ikke? Nu er jeg også skolelærer, og jeg bliver ked af det, når jeg siger, unge mennesker står ind til en demonstration og kønsopdel. Jeg tænker, okay, er det ikke mennesker, vi arbejder for? Mm. Altså, jeg arbejder jo ikke for kvinder eller mænd i det her sammenhæng. Jeg arbejder jo for, at for eksempel Kashmir-folk skal selv bestemme en folkeafstemning. Den del er ligesom Indien har, og den del er ligesom Pakistan har. Der er ikke noget undtagelse, ikke? Mm. Og det bliver jeg ikke populær på, men det ændrer ikke min holdning. Hvordan har du det, når du ser i Danmark unge, højt uddannede kvinder sidde i en hjørne gemt, ligesom du oplevede forleden dag? Ja, altså jeg må sige, de demonstrationer, jeg har deltaget i, og de politiske møder, jeg har deltaget i med pakistaner, det har altid følt mig velkommen. Men den seneste demonstration, der var foran den indiske ambassade, startede egentlig fint nok. Men da der gik to og en halv time næsten, hvor jeg ikke var blevet kaldt op til at holde en tale. Jeg var blevet bedt om at komme og holde en tale, men når der så går to og en halv time, så har jeg også en anden agenda og skal videre i min agenda, fordi jeg havde ikke fået en tidsslot, hvor lang tid det her ville vare. Og jeg tænker, jeg var den eneste dansker, der var med, altså dansk, national, dansk, etnisk dansk. Og så bekymrer det mig, at vi stod jo sammen, dig og mig. Ja, men det, jeg ser det ikke ud som... Altså, kvinder har... De må selv tage deres kampe op. Jeg kan ikke gå ind og sige, at det er forkert eller det er rigtigt. Jeg synes, det må være op til den enkelte kvinde at tage kampen op i forhold til at skabe integritet og frihed, og også at kunne blande sig på lige fod med mænd. Ikke? Fordi i Danmark, der har vi jo kønslighed. Vi siger ikke, at mænd er højere hævet end kvinder, eller omvendt. Vi siger, at mænd og kvinder er lige, og det er det, vi lærer i skolerne, det er det, vi lærer i vores samfund, det er de værdier, vi byggede vores samfund op på. Men det har også taget 100 års kamp. Kvinderne fik først stemmeret i Danmark i 1915.
så længere tid er det heller ikke siden. Nå nej, men jeg vil det, hvor jeg godt kan føle dig, det er, at jeg kan godt se, at der er en del af en anden kultur, som pludselig skinner frem, når jeg møder en demonstration. Og jeg kan jo også opleve, at du ikke bliver behandlet ligeværdigt af mænd. Mm. Og det synes jeg, der er bekymrende, når du bliver bedt om at stille dig over sammen med nogle kvinder og ikke må stå sammen med mændene. Fordi det siger de ikke til mig, det siger de til dig. Det synes jeg er et problem. Det er en manglende anerkendelse af dig som person, men det er også en manglende anerkendelse af dig som kvinde. Og det oplever jeg set ud fra et ligeværdigt synspunkt som problematisk. Og det er et forkert signal at sende. Fordi det svarer lidt til, at du som faktisk siger, jamen Kashmir er, dem der bor i Kashmir, dem kan vi godt lide, og dem der bor i Punjab, dem kan vi ikke lide. Så er vi ude i sådan noget social racisme. Nå nej, men hvordan anser du, at jeg ser, nu som sagt, jeg er skolelærer, og jeg tror, at mine kolleger og jeg, vi laver et godt stykke arbejde. Det er jeg slet ikke tvivl om. Jeg ser unge kvinder, som har uddannelse, som går i skole og universiteter, jeg kan det en rigtig mange af dem, at det finder sig i, at jeg mener, vi står jo sammen for en sag, at man skal ligesom kønsfordeles der, lige der. Og så oplevede jeg, at fordi dig og mig, vi stod blandt mændene, så stiller vi en masse børn, begynder at stille masser af børn foran os. Det er også lidt usædvanligt. Mm. Men jeg fornemmede også, at jeg ikke følte mig lige så velkommen, som jeg har gjort til de her arrangementer med Kashmir, og jeg skrev til Reza Abbas og sagde, at jeg tror ikke, jeg kommer til de her demonstrationer mere, fordi hvis jeg for det første bliver kaldt frem, og jeg er den eneste dansker, og jeg så skal vente 2,5 timer på at sige nogle ord, som jeg rigtig faktisk havde forberedt mig på at sige. Jeg havde faktisk forberedt mig på at fortælle, hvor vigtigt det er, at man anerkender de mennesker, der bor i Kashmir, og lytter til dem. Fordi vi kan sige rigtig meget om, hvad jeg kan også sige, hvad jeg tror, du godt kan lide at spise. Men hvis ikke jeg spørger dig, så kan det godt være, at jeg serverer noget for dig, du ikke kan lide at spise. Og så bliver du jo forlegen. Så sætter jeg dig i forlegenhed. Okay? Men jeg tror, at man tvær kønsligt, er man nødt til at gentænke den her fælles, altså samhørigheden, og ikke bombe kvinders rettigheder tilbage til stenalderen. Mm. Og det er det, jeg desværre ser i visse kulturelle sammenhænge i Danmark. Og det kan måske være med til, at sådan nogen som Nye Borgerlige kommer frem og siger, se hvor dårligt de behandler kvinderne. Så det er jo en selvforstærkende, nedadgående spiral, man sætter i gang, ved at man ikke tillader og løfter kvinder op på lige fod som mændene. Fordi det giver de andre muligheden for at kaste sten og sige, se, de lever ikke efter færre regler og efter de har ikke respekt for kvinder. Det er det, man oplever jo. Og det er jo synd, fordi det er jo ikke altid det, der er tilfældet, men det er det, man ser udefra. Nej, men fordi det, jeg så der, de piger og unge, altså os, der var en, der var læge, og en, der var noget andet noget. Jeg sad og tænkte på, i deres institutioner, i deres skoler og på universitet, har de jo ikke lært i Danmark, at de skulle skille sig, altså de skulle kønsadskilles. Hvilke mekanismer er det, at de stille og roligt med, at de går der i den hjørne, i bagerst hjørne, og stiller sig dernede. Og jeg blev faktisk rigtig bekymret. Mm. Men det er jo fordi, de er blevet skubbet ind i en subkultur. Og de her subkulturer er jo faktisk det allerstørste problem for de værdier, som vi jo alle sammen anerkender, er til fordel for alle. Hvilken fordel har man af at være skubbet hen i et hjørne? Jeg kan godt forstå, når man er i en moské, så er der plads til mændene i moskéen. Ja, ja, og så er der plads til kvinderne i moskéen. Det er jo fuldt i overensstemmelse med den religion, der nu er tale om. Og fuld respekt for det. Det gør man også i synagoger, der er kvinder og mænd adskilt. Men når vi er ude i samfundet, og vi skal lære hinanden, vi skal forstå hinanden,
og vi skal respektere hinanden. Det gør man ikke ved, at man skubber hinanden væk fra, altså at vi fjerner os fra hinanden. Nej, vi fjerner fra sagen, ikke? Altså, hvis vi snakker om overtrædelse af menneskerettigheder, og vi snakker om overtrædelse af internationale konventioner, så kan vi jo ikke tage den kamp op, sådan kønsopdelt, ikke? Og jeg blev rigtig, rigtig sørmodig, da jeg kom derfra, og jeg blev rigtig ked af det, og tænkte, hold da helt op, hvad er det her handler om? Men man kunne jo spørge mændene, hvorfor kvinderne skulle stå der. Jeg kunne jo godt tænke mig, at de ville forklare mig, hvorfor kvinderne skulle stå over et hjørne. For det må jo egentlig være dem, der skal svare på det. Og så kan vi jo spørge kvinderne, hvorfor lod I jer presse over et hjørne? Fordi ved at man skaber en dialog, så opstår der også det, at man får fjernet nogle myter. Og man får fremprovokeret en bevidsthed omkring, hvorfor man lader sig styre og manipulere. Ja, fordi hvis det var nogle kvinder, som var kommet som voksne fra Pakistan, så ville de ikke undre mig. Der, hvor mit hjerte blev knust der, de var jo, hvad skal man sige, danske piger, som lå sig skubbet, eller hvad kan man kalde det, ikke? Og jeg tænkte på, hold da helt op. Fordi da jeg var barn, og jeg demonstrerede med min mor og min far over for dengang, Zia-ul-Haq-diktator, han var i Pakistan, der var der ikke noget med mænd og kvinder. Mm. Altså, vi snakker om i 80'erne, ikke? Så tænkte jeg på, er vi virkelig skubbet 30-40 år tilbage? Fordi i mit barndomsdemonstrationer, det husker jeg ikke. Nej. Men jeg tror, at debatten skal starte ved, at de kvinder, som oplever det forkert, at de går i dialog med mænd og siger, hvorfor synes du, jeg skal stå her? Og de skal selv have modet til at træde ud af det, fordi vi kan jo ikke ændre ved andres adfærd. Kan vi ikke. Men vi kan i hvert fald sige, at det, vi oplevede, var ikke i overensstemmelse med vores værdier. Det kan vi konstatere. Men det er lige præcis, jeg gør, at jeg siger højt, og jeg er utilfreds med, at man ligesom for eksempel op til de fællesmøder, vi har, så siger man meget ofte til mig, kan du ikke sørge for at skaffe nogle kvinder? Så plejer jeg at sige, ved I hvad, I 10 mænd, 15 mænd her, tager jeres koner, søstre eller mor med, så har vi kvinder. Fordi det der med at sætte kvinder sådan bare, at de skal se ud og til på billedet, at der er nogle, ja, og jeg følte, at det er nedladende for min kvindelighed, at det er ikke i orden. Men vi kan snakke rigtig lang tid om det her, Anette. Men nu ved i hvert fald dem, der taler urdu, lidt mere om Anette, og jeg siger tak for den her gang, og vi ser helt sikkert igen. Vi kommer til at mødes og snakke rigtig meget. Og til seerne vil jeg sige tak, fordi I har... tak, fordi I har lyttet. Og vi kommer igen med et nyt program, med et nyt emne. Tak for i dag. Tusind tak.